Julemanden ved, hvad han gør. Nu bliver det jul igen. Når bare han får stenene. Han er den eneste, der kan hable op med dem. Og her sidder jeg, Fifi Jørgensen, alene i julemandens kongsgård. De stoler på mig. Næsserne. Lad mig være helt alene. Ja. Hvor har jeg dog været dum. At jeg kan ikke lade være med at sige til mig selv. Fifi, hvor har du været dum? Nu vil jeg bare gerne hjem. Hjem til lille mor. Nej, jeg kan ikke holde til det. Jeg må foretage mig noget. Jeg må gøre noget. Ja, det vil jeg. Jeg vil hjælpe. Fordi jeg har været så dum. Ja, hvad kan jeg gøre? Jeg kunne vaske op. Jeg kunne hjælpe med legetøjet. Det er bagud med legetøjet. Ja, det er klart. Jeg har altid været en ren blishørende til mekanik. Vi skal bare have ryddet gulvet her. Og nu skubber vi lidt. Ja, der skal være god plads til alt legetøj. Du går over i krogen her. Du står og skammer dig der. Så skal vi have dig med. Ja, der kan I to være i publikum. Og så mangler vi lige dig lidt her. Ja, så er vi færdige. Nej, det her vi er ikke begyndt endnu. Vi starter her, sådan op med dig, og død med dig, og så skal jeg trække. Altså, nu er den røde lygte allerede kommet ud, så kom med jer. Skynd jer læg, de bliver ordentligt overrasket, når de kommer hjem, og så har jeg lavet en masse julegaver. Kom nu, toget er kørt. Bommen kører op nu.